Anders, hvem er din yndlingsspiller fra AGF? Det er Leon A. Leon Andreasen. Hvorfor blev det Leon? Jamen, jeg synes simpelthen bare, at han er indbegrebet af en ægte AGF'er. Med masser af fight. En jernvilje, der bare ville vinde. Desværre så havde han en masse skader også, men ham gad jeg godt have set mere i den hvide trøje. Hvad var det, Leon han repræsenterede for AGF inde på banen? Logoet. Altså det, som AGF står for. Fight.